Hej og velkommen til den her film, som omhandler mit sidste EM på Krapyl. Der har været noget snak i krogen om Krapyl, han skulle pensioneres efter det her EM, men det skal han ikke. Han fylder bare 19 eller 20 år til næste EM, alt efter om det er om 3 eller 4 år, og det er lang tid at holde en hest i toppen som ham med de skader og sådan noget, som vi har haft. Men jeg vil her gennemgå mine ridt, og vi starter om torsdagen, hvor vi skal ride stilspring, hvor vi får en rigtig fornuftig runde. Med et solidt flow rundt på banen og nogle gode spring, og det ser bare dejligt harmonisk og let ud for os. Det synes stildommeren, og det vil jeg også give hende ret i. Jeg følte selv, at det gik fint. I forhold til, hvad jeg var en af de sidste ryttere, så var jeg meget imponeret over den høje stilkarakter, som vi fik. Vi fik en stilkarakter på 9,25. Så var meget imponeret over den høje stilkarakter, vi fik, til trods for de andre, som der red ud, som der fik 8,5 og 8, som også rider mere dressur, end vi gør, men man kan se, at dressur ikke har så meget med det her springning at gøre, fordi det er flowet rundt på banen, det er sikkerheden i springene, det er eftergivenhed, effektiviteten og balancen, som hesten har, det får den også i dressur. Det har også hjulpet, vi har reddet så meget dressur, som vi har. Men det er også rutine, som Krapyl han er super stærk i. Det er super godt ridt for os. Så kommer vi til fredag, hvor vi redder den metode B3. Der har vi en dårlig start. Jeg havde ikke hørt, at de havde sat mig i gang. Så lige pludselig så fik jeg jo mega travlt. Men jeg rider den nogenlunde hjem efter første spring, kommer op i tempo. Jeg bliver lidt nervøs, og det fører over til, at jeg bliver lidt gal. Over at jeg ikke har hørt, at de har sat mig i gang. Men så bliver jeg lidt ej, og det kan man godt se på min ridning, at den bliver lidt mere... det kalder man det filjefast. Men Krapyl han blev også lidt mere gearet op. Det er tydeligt at se på springene og på galoppen, at han ligger lidt mere ned i vendingerne, og han var bare fremme i hånden hele tiden, og der skulle lidt mere til, før han gik tilbage. Men super lækkert at ride rundt på sådan en hesten, der bare trækker. Og som der bestemt ikke ser spørgsmålstegn ved noget som helst. Der kunne man se det lidt på min hånd, at han lige skulle lidt tilbage, fordi ellers så rammer vi ikke afstanden. Nu han er vant til at ride hesteafstanden, så vi har ikke sådan noget decideret problem med at komme ned på pony, men når han kommer op i det humør, som han var i der, så kan man godt mærke på ham, at han rider fremad. Men han er for eksempel i den vending, der red han virkelig dejligt frem og vender bare. Og det er også nogle af de dressurøvelser, som vi har ligget og leget med hele vinteren, at vi laver små volter, og så vi rider kraftigt fremad bagefter, og det kan man jo så se giver os til gavn. Så er vi nået til søndag, hvor vi skal ride metode B4. Og igen, en rigtig dejlig hest, jeg har med her. Fremadridende, eller han rider i hvert fald kraftigt fremad, som han gjorde om fredagen også. Det ingen spørgsmålstegn ved noget som helst. Gør det bare. Jeg tror, at han gør det med bagbenet der. Kommer lige ud og giver et ordentligt spark. Han er bare glad. Der var bare fart på. Han rider også, jeg synes selv, at vores bane her, den går rigtig godt, og jeg skulle også huske for mig selv, at jeg skulle huske at nyde det, fordi det var sidste gang. Kom ind og bare ride det bedste jeg kunne, og bare nyde oplevelsen. Ja, så der blev han lidt stærk. Så får vi afstand ikke til at passe, og det... stop. Sådan der. Kommer vi lige tilbage til jorden igen. Nogle gange så kommer han lidt op og flyve. Men altså, det er jo det, som jeg synes, der er en rigtig springhest. Det er, som der bare bliver ved med at kæmpe, og det er også derfor, han er sådan en fremragende military hest. Og det er jo det, der har været lidt svært, når vi så skulle ikke måtte springe så meget i naturen, at det har taget hårdt på mig.
fordi i år, der kunne jeg bare mærke, at det blev et helt fantastisk år, fordi han havde den fremaddrift, som han aldrig har haft før, og han springer bedre, som han aldrig har gjort før, at det var hårdt for mig, at vi kunne komme op og ud og ride military i år, på grund af, at i påske, der fik vi at vide, at hans ben ikke kunne holde til den slags ridning, som vi udøvede. Altså med at galopere på grusvej og ride til ringet og alt det, som vi står indenfor, og som vi elsker. Og at alle springninger skulle foregå på en god fiberbane. Men vi har taget det til os, og vi må lære at leve med det. Vi må have nogle andre glæder, og det må så være gode lange ture og i skridt. Men altså, jeg har haft 10 år med verdens bedste springhest, og jeg ved ikke, hvor mange år han har endnu. Forhåbentlig i hvert fald 5-6 år igen. 10 år måske. Jeg ved det ikke, men jeg håber det på det bedste, og jeg kan kun være meget taknemmelig for alt det, han har givet mig. Fordi uden det, så var jeg nok aldrig blevet den, jeg var i dag.